Så søger det hårde indlæg. Og så får han sig en modtagsbold til Vallis. Den kan komme afslutning i min hold. Den afslutter. Og han scorer. Og så kan han sparke den ind. Nej! Den tager overlæggeren ind. Fantastisk. Og så er han igennem. Og så får han den. Så bringer han den ind. Velkommen til SIF's optagsmagasin. Dagens kamp. SIF mod Hvidovre. Velkommen her til SIF's nye optagsmagasin. En nyskabelse, som vi prøver at lave forud for hver hjemmekamp her i foråret. Det her det er første forsøg, og jeg står her med Ken Nielsen, og vi skal spille første kamp mod Hvidovre. Er der spænding på, eller hvad er det? Jamen, det er der. Altså, uanset hvor længe man har været i det, eller hvor kort tid man har været i det, så er det altid... Altså, det er spændende, og man kan gøre så mange tanker. Men man kan gøre sig en stor tjeneste der, og ikke at bruge så mange tanker. Og så er mere ligesom prøve at glæde sig til det, og være glad for, at man nu kommer i gang. Fordi nogle gange så er der ting, som man synes fungerer meget godt. Der kan man nogle gange blive overrasket over, at det fungerer ikke så godt. Og lige så vel, så er der måske nogle ting, man er lidt... på forhånd er at tænke, hvor står vi henne der, og så sidder der måske nogen lige i skabet. Så det gode ved at komme i gang, det er, hvor er det, vi står. Og fordi at det er altid den første kamp, der definerer skal man sige, sæsonstarten. Ja, og hvor er dit spændingsniveau i forhold til, hvad du kunne forvente dig af holdet på baggrunden af den optakt, de har haft? Jamen altså, vi er jo ikke... Vi synes, der var mange ting, der flød rigtig, rigtig godt for os, i efteråret. Og vi har også valgt så at matche os hårdt her i træningskampene, og der må vi så sige, at der er visse ting, som vi, skal vi sige, flow i vores offensiv, vores gennembrudsspil, måske ikke har været lige så godt, som vi godt kunne have tænkt os. Samtidig så må vi så sige, at på trods af, at vi også mødt nogle meget stærke hold, så har vi faktisk forsvaret os rigtig, rigtig godt. Så det, jeg siger, det er lidt sådan begge dele. Men altså, vi er afklaret med, at det kan godt være, det ikke er flyttet så godt, men vi har spillere, som kan score mål. Og det er altid rart, når man går ind til sådan noget, at man har en bevidsthed om, at vi har faktisk en helt lille spiller. Hvis vi bringer dem de rigtige situationer, så er der også en rigtig stor chance for, at de scorer. Og det er det, som vi ligesom tager med os ind. Og så har vi, jamen, så har vi bare forberedt os videre i godt hold. Altså videre er de dygtige på bolden, og som jeg også har sagt nogle steder, og det glemmer folk nogle gange, det er, jamen altså, jeg tror, videre er det næstbedste udehold i rækken. Og de har en masse spillere, som er dygtige på bolden i særdeleshed. Så der bliver kamp om det i morgen. Og så er der mandskabssituationen. Der har været snakket meget om, at Madsen er ude med en skade. Jeg synes, jeg kan se på startopstillingen, at det er Vallis, du ligesom prøver at køre ind på den plads. Hvad er dine overvejelser været i forhold til den? Nej, men der er jo ikke så... Det er jo et eller andet sted, vi skal ligesom... Vi føler, at vi har en hel del fornuftige muligheder. Folk glemmer jo lidt, at Vallis måske... Det var lige præcis den position, han spillede rigtig, rigtig stærk i Superligaen, inden han blev skadet. Så hvad det hedder, det er en af de muligheder, som der er, og så har vi selvfølgelig også Røgkær, som også skal man skabe til den rolle. Så vi føler, vi har, og det er det, vi også har brugt de seneste træninger til, også ligesom se, at give forskellige spillere muligheden, også i den reservekamp, der blev spillet mod AaB, ligesom se, jamen, hvad er det, og hvem er det så, vi satser på. Men altså, Nicolaj Vallis er da et godt bud. Kolden, og så bliver det simpelthen også 4-0! Kålen, der vender på en tallerken, og så er han pludselig alene med Kappenberger. Så er der kun én ting at gøre. Jamen, det er da bare at sparke den ind. Hej alle fans. Så er det snart ved at være start på forårssæsonen. Og jeg håber, at I alle vil støtte op om os. Om Silkeborg, om spillerne. Den her klub, som vi alle sammen elsker. Jeg ved, at som spiller, så er det sindssygt vigtigt at have fans bag sig. Det kan vi desværre ikke i de her tider. Men bare det, at vi ved, at fansene er bag, det gør helt vildt meget. Så jeg håber, at I alle vil støtte op. På afstand selvfølgelig. Derhjemme i stuerne, gør hvad I har lyst til. Jeg ved, at jeg selv vil... Jeg vil højst sandsynligt sidde derhjemme sammen med min datter. Vi plejer altid at være, især her på Jysk Park, til hjemmekampene. Også til en del af udekampene. Så vi vil sidde med en sodavand og en øl. Kan være, at vi lige laver en stadionplade ud af det også, og laver en god session der, og vil kæmpe, hæppe, og selvfølgelig håbe på, at de tre point, de kommer i hus. Personligt har jeg også snakket med en masse fans, kvær at
jeg står et sted, hvor der kommer rigtig mange fans, og jeg ved, at der er rigtig mange, der ser frem til den her dag. Vi glæder os, og så har jeg også lige lidt selv personligt, det er jo min rigtig, rigtig gode kammerat, Peter Lassen, som er ansat i Hvidovre, og det kunne sgu være fedt, at vi lige kan nakke ham, så jeg har lidt på ham til næste kamp, vi skal snakkes. Så jeg håber, at vi alle sammen står sammen. Vi kæmper og hjælper drengene til at få de 3 point. Og den her forårssæson, den skal bare gå en vej, og det er opad. Kan I hygge jer? Hej hej. Sikke mål af Magnus Madsson. Og så kan han det igen. Han er jo fuldstændig ustoppelig i den gode Magnus Madsson. Tobias Hallqvist, så er det ved at være 11'er. Hvidovre venter lige om hjørnet. Hvordan bliver det efter, hvad er det, 2,5 år snart, du sidst har løbet ind til en kamp her på Jysk Park? Hvordan bliver det for dig at løbe ind til den kamp? Jamen, det bliver selvfølgelig dejligt. Jeg glæder mig til at spille kampe for Silkeborg igen. Det var ligesom her, jeg startede, så det er altid en speciel oplevelse. Det bliver en svær kamp mod et godt spillende hold, så vi glæder os. Og nu har du selvfølgelig deltaget i en del træningskampe. Du er ved at indgå i et nyt markedskab med Joel Felix. Hvordan er relationerne, som du ser dem lige nu? Jamen, det ser fint ud. Selvfølgelig, det tager tid. Vi har ikke spillet særlig mange kampe sammen. Jeg er stadig forholdsvis ny i den her spillestil. Jeg har stadig meget at lære. Jeg har også lavet mine fejl i træningskampe. Men jeg tror også, det er godt, at det skete der. Som sagt, så er det en lidt anderledes måde, at vi spiller på, end det, jeg har været vant til førhen. Men jeg føler, at det er ved at lægge sig ret godt på ryggraden, og jeg kommer mere og mere med. Så det er dejligt. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvordan det er anderledes i forhold til noget af det, du har oplevet tidligere? Jamen jeg er jo altid blevet opdraget med, at stopper de forsvarer mål, og det skal vi som sagt også. Nu skal vi bare forsvare lidt mere og dække lidt mere ud af. Det er lige nogle ting, der skal vendes til, men det er ikke noget, jeg føler, jeg har problemer med. Jeg synes, det ligger meget godt til mit spil. Og så er vi selvfølgelig et rigtig spillende fodboldhold. Mange unge drenge, som er rigtig dygtige til at spille fodbold. Det er altid dejligt at spille på et spillende fodboldhold, og så gælder det om at gå så vidt muligt ind i det. Så jeg ser meget frem til det, og det har været dejligt at komme i gang, og dejligt at være tilbage. Og hvordan føler du, I som hold er klar? Er I på 100% fra dag 1? Nu er det jo svært at sige, jeg har jo ikke været her. Men de kampe, jeg har set, selvfølgelig har jeg set kampe, hvor det har været virkelig godt, og kampe, hvor det har været fint. Og jeg synes, for mig er det svært at sige, jeg har egentlig tænkt mere på, at jeg skal lære alle at kende. Og jeg skal lige ind i det hele. Men jeg synes, vi ser fint ud. Det kan blive meget, meget, meget bedre. Uden tvivl om det. Vi skal også tænke på nogle af de kampe, vi har spillet mod at være nogle gode hold også. Det er ikke sagt som, at det er selv sagt, at vi er tabt, for det synes jeg bestemt ikke. Det har været skidt. Selvfølgelig altid dejligt at være en fodboldkamp, men vi skal også huske på, at det er en træningskamp. Og nu er det på søndag, det gælder, og så må vi vise, at vi er der 100% der. Her kommer Silkeborg igen, og de bringer sig simpelthen foran hjemmeholdet Sebastian Jørgensen. Han har været målfarlig i sæsonen. Det er en gammel sauna, som er blevet lavet om. Og så herinde, der har vi vores tøj, vores kamptøj. Uldsport, ligesom Silkeborg har, som tøjsponsor. Så vi har 4.800 sædepladser her. Der kan være 15.000 på hele stadion. Peter, tak fordi at du vil tage imod os her i din hverdag på Hvidovre Stadion, eller Pro Ventilation Arena, som det hedder. Jeg kan se på jeres hjemmeside, du hedder salgs- og sportschef. Ja. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om din hverdag her i klubben? Hvad er det jo et stort job? Ja, men altså, det er jo, og nu skal det ikke lyde som om, at jeg gør det helt alene, for det gør jeg absolut ikke, men jeg er den eneste fuldtidsansatte i klubben. Så jeg står primært for salg og sponsorater, som er meget vigtigt for os. Så står jeg også med at få spillere ind, få spillere ud. Jeg trykker også lidt tøj engang, men jeg bestiller bus, jeg bestiller mad. Jeg har far, mor og onkel fra spillerne. Så ja, jeg har rigtig mange kasketter på.
Så derfor ynder jeg også meget at sige, ikke salg og sportschef, men blæksprut. Det betegner mig selv lidt mere for. Og hvordan er det at være en del af den her branche i en klub, jo, som du kender fra din ungdom? Jamen altså, det er jo en traditionsklub. Jeg tror, spillerne er ikke så meget for kroner og øre skyld. Det er mere, altså, jeg betegner det her som en stor familie. Vi har ikke noget hierarki i klubben heller. Ikke? Alle er ens, selvom vi har en Kim Aabæk og Nikolaj Arker og en Daniel Stenderup. Så er alle ens, og vi hjælper hinanden, og vi knokler for hinanden. Så det er fedt at være her, men man mangler noget selskab en gang imellem, fordi man er meget alene. Du var spiller i Silkeborg i slutningen af 90'erne i et par sæsoner og havde også nogle år i administrationen. Hvad betyder Silkeborg og SCF for dig og ja, der hvor du er i dag? Silkeborg betyder rigtig meget for mig. Jeg har også min datter bor derovre, Josefine bor i Silkeborg. Jeg har rigtig, rigtig, jamen de bedste minder fra min fodboldkarriere kommer fra Silkeborg. Det var den by, jeg ikke ville til at starte med. Men hold kæft, for jeg er glad for, at Orla han fik overbevist mig om, at jeg skulle tage over, fordi det har haft en kæmpe betydning i mit liv. Og som du kan se, Silkeborg er ved mig hver dag. Jeg har vimpler hængende op i hjørnet med Silkeborg. Jeg har udklip fra min Silkeborg-tid stående hen på mit kontor, så Silkeborg betyder rigtig meget for mig, og jeg vil jo, ja, jeg kæmpe, kæmpe plads i mit hjerte. Det var jo også i Silkeborg, du blev Superliga-topscorer. Du opnåede at komme på Ligalandshold. Kan man sige, at det var din karriere, der peakede, selvom det også blev det sidste sted, du var? Jamen altså, ja, det kan man godt sige. Jeg havde også et rigtig godt år i Belgien på et tidspunkt. Men det var den helt store drøm for mig, jo. Det var at blive topscorer i Superligaen. Altså, det var jo et af mine fire mål, jeg havde, da jeg startede min lille karriere. Jeg kan jo huske, det var dig, der stod og gav mig trofæet på Esbjerg Stadion. Så det har betydet rigtig meget for mig. Det var en kæmpe drøm. Så Ligalandsholdet, ja, ikke, det er jo... Det var jo ikke guldet, vel? Det var sølvet, jeg fik, ikke? Jeg ville jo gerne have fået debut på A-landsholdet, men det fik Tømmer i stedet for, og den har han da også drillet mig med siden, og vist mig den der grimme nål, han har fået fra DBU. Men den kunne jeg godt tænke mig at få også. Den fik jeg aldrig. Og jeg kan også godt huske den der kamp i Esbjerg. Du var skadet og ikke med. Kan du ikke lige prøve at fortælle, hvor du opholdt dig i de sidste 10-15, eller var det hele anden halvleg? Det var stort set anden halvleg, fordi det starter jo med, at som du selv siger, var jeg skadet. Og Viborg og Hans Eklund, som var nummer 2 på topscorerlisten, skulle spille i Aarhus. Der var spillet 10 minutter. Jeg tror, jeg lå på 16 mål, og Hans Eklund lå på 14. Og der var spillet 10 minutter af kampen, så kom der scoring for Aarhus. Det var Hans Eklund, der bragte Viborg foran 1-0. Der var jeg i nervevrag, så som du selv siger, hele anden halvleg stod jeg nede i pølsevognen på Esbjerg Stadion og hørte direkte kommentering fra Aarhus Idrætspark, og han fik heldigvis ikke scoret det 16. mål. Selvom så var jeg også blevet topscorer, men det skulle ikke være det samme at dele med en halvskør svensker. Så jeg fik den alene, og det var jeg var sindssygt stolt af det. Det var jeg. Så vidt fortiden. Nu skal vi snakke den nære fremtid. Kampen på søndag. Ja. Vi har besøg af din gamle ven Henrik Tømmer i går på Jysk Park, ja. Som stak lidt til dig og sagde, at han ville elske at kunne håne dig på søndag efter kampen. Får han lov til det? Altså, det er jo en rigtig, rigtig svær kamp for mig, den der, fordi at jeg håber, at Hvidovre vinder det med job, det er jo klart, men Vi skal vinde jo. Hvis vi skal op i den top 6, så skal vi vinde. Jeg kan ikke sige, jeg tror, vi har store muligheder for at slå Silkeborg på søndag. Også på baggrund af, at de er ude med nogle profiler, som betyder meget for holdet. Og vi har alle vores klar. Altså alle dem, der har været skadet, er klar igen. Og jeg synes selv, at sammen med Silkeborg er et af de bedst spillende hold i første division. Så jeg tror, det bliver en rigtig seværdig kamp. Jeg tror ikke, det bliver 5-1 kampen herude. Jeg tror, det bliver en meget lige kamp, altså, vi står godt til hinanden. Vi, der er ikke nogen af os, der stiller os ned. Altså, vi vil begge to gerne spille fodbold. Og nu er det jo en kunstbane, og det er jo også der, hvor vi spiller bedst, selvom vores derude er en græsbane. Men vi har det bedst på baner, der er gode, så derfor tror jeg, det bliver en meget lige kamp. Og hvad vil det betyde at vinde i Silkeborg?
Altså, jeg jubler ikke. Jeg jubler ikke så meget, hvis Hvidovre scorer. Det er nok også det eneste sted. For alle de andre steder, der hopper jeg og danser. Jamen, hvad vil det betyde? Det vil betyde, at Hvidovre får 3 point, men jeg håber stadig, at Silkeborg rykker op. Emil Holten afslutter, og han scorer. Emil Holten bringer forløsning her på Jysk Park. Så kom den endelig. De har forsøgt og forsøgt. Og så er vi klar med SIF startopstilling. 30, Patrick Gunnarsson. Nummer 2, Rasmus Carstensen. Nummer 20, Tobias Salkvist. Nummer 4, Joel Felix. 15, Gustav Dahl. 8, Stefan Teitur Tordarsson. 14, Mark Brink. 21, Anders Klynge. 27, Sebastian Jørgensen. 7, Nikolaj Wallis. 19. Niklas Helenius.